Nej, det er fint bare. Du skulle fuldstændig have mig. Det er noget musik, hva'? Bare til dansk for mig. Goddag. Goddag. Så skal jeg INVISIUS på tur, og vi er i Ribe nu, og hvor skal vi hen? Vi skal til Esbjerg. Vi skal på Tobakken. Det er så fedt. Stor scene på Tobakken i Esbjerg. Det bliver konge. Det er fed masse. Så er vi så landet i backstage-lokalet. Stor scene, Tobakken i Esbjerg. Det bliver sgu ikke meget større. Personlig fadelsanlæg. Det er en dyrt. Og det er bare stort backstage. Flot fyr. Status. Mag. Se, vi her på Tobak. Mag og pik. Fortæl dig om kæmpe små. Hej. Hvad siger du? Lille. Jo. 10 måneder. Så er man gang ind. Jeg er bange nu. Du er længe. Men ved du hvad? Vi glæder os meget til at høre, hvad du kan. Jeg hedder Participate Resist Extinction. Yeah!
klokken nu? 8:02. Og hvornår kom vi hjem i går? Det ved jeg ikke. 1:30. Så skulle jeg lige bade. Det der hører til. Mor. Jeg har faktisk nok i sådan 5:02. Så det er solidt 5 timer, jeg har været mig. Det sker, det er, vi er på vej til Aalborg nu. Ja. Og jeg er ikke klokken fed. Er 8. Eller, den er ikke længere. Vi kørte klokken 8. Kørte klokken 8 i morges. Det sker aldrig igen. Det sker aldrig igen. Det er det samme, Tobakken Esbjerg. Tak. Tak. Jeg synes også, I spillede godt. Jo, det var mega sjovt, men ej, måske tidligere op i dag. Jeg er ikke meget sjovt med fag. Vent lige, 2 sekunder. Må vi se det fodarbejde igen? Hvad siger man, når konen hun ligger gennembanket i gul og blå på køkkenet? Pik. Det ved jeg ikke. Ikke noget. Det burde ikke være nødvendigt at sige ting 2 gange, altså. Sick fans. Det er det ikke.